Goddag, jeg er læge Lars Andersen, og jeg er her for at være din guide. Vi ved alle, at årene efter de 60 er dyrebare, fyldt med potentiale for glæde og livskvalitet. Men pas på. Har du nogensinde følt, at din energi langsomt siver væk, at hverdagen føles tungere, eller at din krop ikke længere reagerer, som den plejede? Dette er ikke bare en del af at blive ældre. Det kan være et alarmtegn. Forskning viser, at mange af os, uden at vide det, har udviklet op til 8 almindelige sofavaner, der ikke blot sniger sig ind i vores rutiner, men faktisk aktivt arbejder mod vores velbefindende og potentielt forkorter vores liv. Vi taler om de små, uskyldige handlinger, vi foretager os, mens vi slapper af, som over tid kan have en kumulativ og nedbrydende effekt på vores vitalitet og sundhed. Vores kroppe fortjener mere, og vi kan give dem det. Sammen vil vi udforske disse vaner og forstå, hvordan de påvirker os, så vi kan tage kontrol over vores helbred. Men fortvivl ikke, for i dag er dagen, hvor vi begynder rejsen mod fornyet styrke og velvære. Vi skal ikke kun identificere disse snigende vaner, men også, og endnu vigtigere, udstyre os selv med en række konkrete, opnåelige strategier til at genoprette vores sundhed. Vi vil sammen gennemgå hver eneste af disse 8 vaner og tilbyde praktiske erstatninger, som du nemt kan implementere i din hverdag, ofte med kun få minutters indsats. Forestil dig at genvinde den energi, du troede var tabt, at opleve en krop, der føles lettere og mere responsiv, og at bidrage aktivt til at forlænge dine år med uovertruffen livskvalitet. Husk, kroppen kan genaktiveres skridt for skridt. Små, men konsekvente handlinger skaber en markant forskel. Vi vil give dig de værktøjer, du behøver for at transformere din sofatid til en kilde til fornyelse, ikke nedbrydning. Bliv hos os, for den viden og de værktøjer, vi deler i dag, kan være nøglen til at åbne et nyt kapitel i dit liv. Et kapitel fyldt med vitalitet og sundhed. Vi forstår, at det kan føles overvældende, når kroppen ikke længere lystrer som før, eller når hverdagens små udfordringer hober sig op. Mange af os oplever søvnløshed, en træthed, der aldrig helt slipper, eller måske frustration over intime aspekter af livet, som føles tabte. Men lad os med det samme slå fast. Det er ikke en personlig fallit, og det er absolut ikke noget at skamme sig over. Disse oplevelser er en del af en større, justerbar fysiologi. En række processer i kroppen, der kan påvirkes og forbedres. Vi er her ikke for at dømme, men for at forstå og genoprette. Husk på, at din krop er utroligt resilient og klar til at reagere positivt, når vi giver den de rigtige redskaber. Sammen vil vi afsløre, at mange af de ting, der føles som en uundgåelig del af aldring, faktisk er tegn på, at din krop kalder på opmærksomhed. Vi vil guide dig skridt for skridt med enkle og praktiske løsninger, der kan genaktivere din vitalitet. Kroppen kan genaktiveres skridt for skridt, og vi gør det sammen. Det er fysiologi ikke skyld, og vi kan sammen finde vejen tilbage til fornyet velvære. Vi har alle mærket den snigende følelse af, at kroppen måske ikke længere spiller helt med. De søvnløse nætter, den konstante træthed, der tynger os, eller måske en nagende frustration over intime aspekter af livet, som føles fjerne. Men lad os med det samme fjerne enhver skam eller skyld. Disse oplevelser er ikke et tegn på fejl, men snarere et signal fra en justerbar fysiologi, der kalder på vores opmærksomhed. Når vi forstår de bagvedliggende mekanismer, forsvinder den usikkerhed, der ofte følger med, og vi kan i stedet fokusere på konkrete, praktiske skridt. Det er fysiologi, ikke en personlig mangel, og sammen skal vi dykke ned i årsagerne, så vi kan genfinde vores vitalitet og livskvalitet. En af de mest oversete, men afgørende faktorer for vores intime sundhed og generelle velvære er vores søvn, især den dybe REM-søvn. Under REM-søvnen, som udgør en vital del af vores nattesøvn, reparerer og genopbygger kroppen sig selv fra grunden. Det er her, vores hjerne bearbejder information, og vores krop genoplades. Uden tilstrækkelig og kvalitativ REM-søvn oplever vi ikke kun træthed og nedsat kognitiv funktion, men også en forstyrrelse af hormonbalancen, som er essentiel for mange kropsfunktioner, herunder den erektile funktion. Vi undervurderer ofte søvnens magt, men den er fundamentet for alt andet, og et godt udgangspunkt for at genaktivere kroppen skridt for skridt. For mænd er REM-søvnen særligt vigtig, da den er direkte forbundet med de fysiologiske processer, der understøtter morgenerektioner, et vigtigt barometer for vaskulær sundhed. En sund søvncyklus inkluderer typisk 3-5 perioder med REM-søvn, og det er under disse perioder, at blodtilførslen til penis øges markant, hvilket hjælper med at holde vævet sundt og responsivt.
Når vi oplever afbrudt eller utilstrækkelig REM-søvn, forstyrres disse naturlige vedligeholdelsescykluser, og det kan føre til en reduktion eller fravær af morgenerektioner. Det er et klart tegn på, at vores krop ikke får den nødvendige genopladning. Husk, kroppen kan genaktiveres skridt for skridt, og bedre søvn er første skridt. Lad os nu tale om en usynlig, men utroligt kraftfuld molekyle, nitrogenoxid eller NO. Dette lille stof er en sand mester i at udvide vores blodkar, hvilket er afgørende for en sund blodgennemstrømning i hele kroppen, herunder til de intime områder. Uden tilstrækkeligt nitrogenoxid kan vores blodkar trække sig sammen, hvilket begrænser blodets evne til at nå frem, hvor det skal. Dette påvirker ikke blot erektil funktion, men også vores generelle cirkulation, energiniveau og endda kognitive funktioner. At forstå rollen af nitrogenoxid er nøglen til at genåbne de indre strømme i vores krop og genoprette den vitalitet, vi længes efter. Vi skal lære at understøtte vores krops egen produktion af dette mirakelstof. Desværre falder vores krops naturlige produktion af nitrogenoxid ofte med alderen, og dårlige livsstilsvaner kan yderligere hæmme den. Stress, mangel på fysisk aktivitet og en kost med for mange forarbejdede fødevarer bidrager alle til et fald i NO-niveauerne. Dette er en af grundene til, at mange af os oplever en nedgang i vores energiniveau og en følelse af, at kroppen er mindre responsiv. Men frygt ikke, for vi kan aktivt stimulere produktionen af nitrogenoxid gennem en simple, daglige handlinger. Det handler om at give kroppen de rette byggesten og signaler, så den kan reaktivere sig selv indefra. Vi kan genoprette denne vigtige balance og mærke en mærkbar forskel i vores velvære. Kroppen kan genaktiveres skridt for skridt, og NO er en vigtig brik. Udover nitrogenoxid er en sund blodcirkulation og et stærkt bækkenbundsmuskulatur uundværlige søjler for mandens intime sundhed og kontrol. Cirkulationen leverer ilt og næringsstoffer til alle væv, og et effektivt blodflow er essentielt for at opnå og opretholde en erektion. Samtidig fungerer bækkenbunden som et fundament, der understøtter blæren og tarmene, men også spiller en afgørende rolle i at regulere blodgennemstrømningen i bækkenområdet. En svækket bækkenbund kan føre til nedsat kontrol og en følelse af usikkerhed. Når vi forstår samspillet mellem disse to elementer, ser vi, at forbedringer på det ene område ofte gavner det andet, hvilket skaber en synergieffekt for vores samlede velvære. Et stærkt bækkenbundsmuskulatur er ikke kun vigtigt for at forebygge inkontinens, men det er også en nøgle til at forbedre den intime funktion og opleve større kontrol. Disse muskler arbejder tæt sammen med vores kredsløbssystem for at sikre optimal blodgennemstrømning og nervefunktion i bækkenområdet. Forestil dig det som et fintunet system, hvor hver del understøtter den næste. Når vi træner bækkenbunden og fremmer en sund cirkulation, oplever vi en fornyet følelse af styrke og selvtillid. Det er fysiologi, ikke en skam, at vi fokuserer på disse områder. Vi kan aktivt arbejde på at forbedre disse funktioner, og det er en investering i vores livskvalitet, som vil betale sig mange gange igen. Endelig må vi ikke undervurdere den dybe indvirkning af stress på vores hormonbalance, især testosteronniveauet. Kronisk stress udløser en kaskade af reaktioner i kroppen, der prioriterer overlevelse over reproduktion og genopbygning. Dette kan føre til et fald i testosteron, hvilket ikke kun påvirker den seksuelle lyst og funktion, men også energiniveau, humør, muskelmasse og knoglestyrke. Det er en ond cirkel, hvor stress forværrer vores fysiologiske tilstand, som igen kan øge stress. Men vi kan bryde denne cyklus. Ved at lære at håndtere stress og fokusere på kropslige reaktioner, som for eksempel gennem åndedræt 4-4-6, kan vi aktivt støtte vores hormonbalance og reaktivere kroppen trin for trin. Vi er sammen om at finde veje til indre ro og styrke. Vi er allerede godt på vej, mine kære venner, og jeg mærker den kollektive energi, der strømmer gennem os. At identificere udfordringerne er det første skridt, men nu kommer det mest givende, at transformere vores viden til handling. De små daglige valg, vi træffer, især når vi slapper af derhjemme, har en kumulativ effekt, der enten kan dræne os eller genoplade os. Vi taler ikke om store, uoverkommelige ændringer, men om justeringer, der føles naturlige og belønnende. Husk, at i kroppen kan genaktiveres skridt for skridt, og hver eneste lille sejr tæller. Vi skal sammen bygge et fundament af sunde vaner, der støtter vores vitalitet og livskvalitet langt ind i årene efter de 60. Dette er vores fælles rejse mod fornyet styrke.
Lad os dykke ned i den fjerde vane, der ofte sniger sig ind i vores aftener. Det overdrevne indtag af forarbejdede snacks, mens vi slapper af i sofaen. Hvorfor er dette så problematisk? Disse snacks, ofte rige på raffineret sukker, usunde fedtstoffer og salt, tilbyder få næringsstoffer, men et væld af tomme kalorier. De skaber en hurtig, men flygtig energiboost, efterfulgt af et blodsukkerdyk, der efterlader os trætte og irriterede. Dette bidrager ikke kun til vægtøgning og inflammation, men forstyrrer også vores metaboliske balance, hvilket kan have direkte indflydelse på hormonproduktion og blodcirkulation, som er vital for intime funktioner. Det er en stille sabotør af vores indre velvære, der underminerer vores bestræbelser på at opretholde en sund fysiologi. Men frygt ikke, for løsningen er både enkel og lækker. I stedet for de forarbejdede snacks, lad os fylde vores skåle med frisk frugt, sprøde rå grøntsager som gulerods- eller agurkestave, en håndfuld usaltede nødder eller frø, eller en portion græsk yoghurt med lidt bær. Forestil dig den friske smag af et æble, den knasende tekstur af en gulerod, eller den cremede fornemmelse af yoghurt. Disse valg er ikke kun rige på vitaminer, mineraler og fibre, men de bidrager også med vigtige antioxidanter og naturlige næringsstoffer, der understøtter en sund krop. Denne enkle udskiftning er et konkret skridt mod at genoprette vores indre balance og nære vores celler, hvilket er afgørende for vores generelle og intime sundhed. Hemmeligheden bag disse sundere alternativer ligger i deres evne til at give langvarig mæthed og stabilisere blodsukkeret. Når vi spiser fibre og proteinrige snacks, undgår vi de pludselige stigninger i blodsukkeret, der belaster vores insulinsystem og kan føre til inflammation. Et stabilt blodsukker er afgørende for et stabilt energiniveau og en optimal hormonel funktion herunder produktionen af nitrogenoxid, som er vital for blodgennemstrømningen. Ved at vælge næringsrige fødevarer understøtter vi kroppens naturlige processer for reparation og fornyelse, hvilket indirekte gavner alt fra vores søvnkvalitet til vores erektile funktion. Det er fysiologi, der arbejder med os, ikke imod os, og vi lærer at genoprette den. For at gøre det endnu mere praktisk, lad os tænke på timingen. I stedet for at vente til sulten bliver overvældende, hvilket ofte fører til dårlige valg, så planlæg din sunde snack. Hav en lille skål med mandler eller valnødder klar, måske med et par tørrede aprikoser, når du sætter dig til rette om aftenen. Eller snit dine grøntsager, så de er klar til at gribe. En portion på ca. 30-50 gram nødder eller en stor håndfuld grøntsagsstav er ofte nok til at tilfredsstille trangen og give dig en følelse af velvære. Det handler om at være proaktiv og forberede sig, så det sunde valg bliver det nemme valg. Dette er en del af den nye vin af energi, vi skaber for os selv. Forestil dig følelsen af lethed, og til vi har nu udforsket mange veje til fornyet vitalitet, men lad os også anerkende de stille sabotører, der ofte sniger sig ind i vores rutiner og ubevidst underminerer vores fremskridt. Forestil dig den hyggelige aften med et glas vin eller de sidste minutter på telefonen lige før sengetid. Disse vaner, selvom de virker harmløse, kan forstyrre din søvnkvalitet og hormonbalance markant. Alkohol kan fragmentere din vigtige REM-søvn, mens blåt lys fra skærme hæmmer produktionen af melatonin, vores naturlige søvnhormon. I stedet for vinen, prøv en beroligende urtete. I stedet for skærmen, dyk ned i en god bog eller lyt til afslappende musik. En anden stille fejl er de lange perioder med stilstand, hvor vi glemmer at bryde den stillesiddende adfærd. Dette påvirker ikke blot cirkulationen og bækkenbunden, men også vores generelle energiniveau. Husk at rejse dig og bevæge dig i blot et par minutter hver time. En kort strækøvelse eller en tur rundt i stuen kan gøre en verden til forskel. Disse enkle udskiftninger er små, men kraftfulde skridt, der hjælper os med at genoprette kroppens naturlige rytmer og maksimere vores velbefindende skridt for skridt. Vi har nu sammen udforsket veje til fornyet vitalitet, og jeg mærker den kollektive energi, der strømmer gennem os. Husk, at vi i kroppen kan genaktiveres skridt for skridt, og hver lille justering tæller. Denne rejse er ikke kun fysisk, men også mental og handler om at genfinde tilliden til vores krops utrolige evne til at helbrede. Fra min klinik ser jeg ofte, hvordan små, konsekvente ændringer kan føre til bemærkelsesværdige gennembrud, dybere søvn, mere energi og genoprettet følelse af maskulin styrke. Det er fysiologi, ikke en skam, og vi genopbygger vores velvære uden skyld. Jeg inviterer dig til at deltage aktivt i vores fællesskab. Skriv aktiv i kommentarerne.
hvis du starter din rejse mod fornyet velvære allerede i morgen. Og lad os være åbne og ærlige. Skriv 1, hvis du har oplevet morgenerektion denne uge, og 0, hvis ikke. Hvert svar er et skridt mod større forståelse og støtte. Vi er sammen om at bygge et stærkere, sundere dig. Mine kære venner, vi har sammen taget det første skridt mod at genaktivere vores kroppe og forlænge vores år med vitalitet. Husk, kroppen kan genaktiveres skridt for skridt, og hver lille ændring, I implementerer fra i dag, er en investering i jeres fremtid. Vælg blot en af vanerne, vi har talt om, og erstat den med et sundere alternativ. Denne viden er et redskab, ikke en facitliste. Husk, dette materiale er udelukkende til uddannelsesformål og erstatter ikke professionel medicinsk rådgivning eller konsultation med en læge. Oplever du bekymrende symptomer eller alarmtegn, er det afgørende at søge professionel evaluering for korrekt diagnose og behandlingsplan. Vi er her for at støtte jer, men jeres sundhed fortjener en personlig vurdering. Glem ikke at se vores næste 2 videoer om natlige vaner og morgenaktivering. De kunne være det manglende skridt. Giv et like, hvis du er klar til at handle, og del denne video med en ven, der også har brug for at genopdage sin vitalitet. Din sundhed er i dine hænder, og vi er med dig hele vejen.